Det er ord, som vi skal lave, efter vi har lavet motion. Så normalt løber man ned for at hente dem, som vi har gjort, og så skal man så samle ordene. Ro og piller. Fuldstændig rigtigt. Så et sammensat navneord. Vi har ordet fokus. Første lyd K. Og det er rigtigt, det er bogstavet K og lyden dæk. Det er fuldstændig rigtigt. Den kan høre udlyden, altså den sidste lyd i fokus. Den sidste lyd, vi skal have fat i her. Fokus. Den sidste lyd. Yes! Ja, det er bogstavet. Hvad er lyden? Det er fuldstændig rigtigt. Den. Femmer. Og en elver. Sådan. Og 11. Siger ni. Sekunder. Så kan jeg altså ikke mere. Det kan du bare få forestillet dig. Sandt, men jeg har bare bygget nu. Det skal bare ikke være ens. Så kig på dem, der er blevet lavet for. Og 5, 4, 3, 2, 1. Slut. Fingrene væk på pladen. 24, 25, 26 figurer. Det er skide godt. Der er ikke 5 måneder. Også fordi Hvad skal du lave, Lukas? slået ned i jorden.